Mit navn er Vanessa Balle. Jeg er 15 år gammel og går på Broby Sports Efterskole. Jeg deltager i det her projekt, fordi jeg gerne vil ud og opleve verden, og fordi at jeg vil gerne give i stedet for at tage. Jeg vil gerne ned i Sydamerika og Afrika og arbejde på børnehjem. Og så vil jeg tage en pædagoguddannelse, så jeg er gammel nok til at tage afsted. Hvad eller hvordan det går, det kan I se i dokumentarfilmen eller læse i bogen Født til at leve livet.